Jamen, halløj. Det her, det er epicgamer350.dk, og du er tilfældigvis kommet til min kanal. Og jeg vil bare game af helvede til, og jeg vil lægge Minecraft-videoer ud, jeg vil lægge LOL-videoer ud, jeg vil lægge Tekken-videoer ud, jeg vil lægge Far Cry 3, whatever ud. I siger bare, hvis der er noget, vi her skal lave, og jeg forventer en masse likes, en masse subscribers. Så det er bare at komme i gang. Altså hvis du har nogle spørgsmål, så spørger du bare. Kommentar eller skriv en privat besked. Hvis du nu vil have mig til at lave på min kanal, så er det kommentar eller privat besked som før. Og hvis du synes det er helt af helvede til, så sluk den, fordi det bliver ikke bedre. Ja, det var min intro. Epic Gamer 3520.dk.